Når man tager vægttabsmedicin såsom Saxenda, Wegovy eller Mounjaro, så foregår det ved, at man stikker sig selv en gang om dagen, hvis det er Saxenda, eller en gang om ugen, hvis det er Wegovy eller Mounjaro. Og alle tre løsninger, det er involverer sådan en pind her. Det er, der hedder en pind. Så den vægttabsmedicinsk pind, den har en hætte, som man kan tage af. Herinde, der er noget væske, det er medicinen. Så har den sådan en skruemekanisme her, hvor man kan dreje, hvor man ligesom lader sin dosis op. Men inden man kan tage sin medicin, så skal man have taget sin nål på. Nålen kommer i sådan en pakke her, hvor man starter med at åbne den sådan her, og tage det her af. Herinde er der et gevind, der passer til pinden, som er lige til at skrue på. Når man har skruet den på, så kan man tage den første beskyttelseskappe af. Kommer sådan her. Der sidder en ekstra beskyttelseskappe herinde. Den kan man også tage af. Og så er der en lille bitte nål herinde, som man skal stikke sig med. Før man stikker sig, skal man lige teste, om det fungerer. Det gør man lige ved at dreje heroppe et enkelt klik og trykke. Så kan man se, at der kommer en dråbe her, så ved man, at det virker. Når man er klar til at tage medicinen, så skal man så skrue helt op på den dosis, man skal tage. Det gør man ved at dreje her. Når man ikke kan dreje mere, så kan man se, at der står et tal heroppe, og det er så den dosis, som pinden er installeret til at tage, hvilket er en standarddosis for Wegovy og Mounjaro. Når man så er klar til at stikke sig, så stikker man sig ind i maveskindet eller i låret. Og det er vigtigt, at man ikke klemmer på huden. Når man stikker sig, huden skal være afslappet. Når man så skal tage medicinen, og nålen sidder inde i huden, så skal man blot trykke her, indtil at den holder op med at klikke, og man er talt til 5 derefter. Det gør jeg nu. Så klikker den derudad, og nu rører den på 0, og så tæller vi til 5. Når vi har talt til 5, så kan vi slippe og tage nålen ud. Når man er færdig, kan man så tage beskyttelseskappen på igen, så man kan bruge til at fjerne nålen, så man kan skille sig af med den sikkert, uden den gør nogen skade.